Velkommen til meditationen til Magical Moodboard workshoppen. Jeg vil anbefale dig at have et glas vand stående ved siden af dig. Og så vil jeg anbefale dig at lave meditationen siddende. Er du udfordret i det, så er du selvfølgelig velkommen til at lægge dig ned. Det vigtigste er, at du befinder dig godt til rette og kan slappe af. Mit navn det er Camille, og jeg vil guide dig igennem en kropsanalyse til at starte med, og så går vi en lille smule dybere, fordi det er lidt nemmere at komme helt ned i kroppen, når vi laver en kropsscanning, en kropsanalyse først. Så sæt dig godt til rette, læg dig godt til rette, sørg for, at du kan sidde uforstyrret, sæt eventuelt din telefon på flytilstand eller forstyrr ikke. Og så bare lad dig synke med. Start med at lukke øjnene. Tag en dyb indånding ind gennem næsen og pust ud gennem munden. Blot tillad, at du mærker din krop, dit tøj, dine omgivelser og rumtemperaturen. Måske får du lyst til at sukke på en udånding. Det kan være, at du mærker skuldrene, der kommer længere og længere væk fra ørerne. Nogle oplever, at de skal gabe, og andre oplever, at de lige har brug for sådan at strække sig igennem, inden de kan give helt slip. Tillad, at du gør det, der føles rart for dig. Og ved, at hvis du undervejs lige har brug for at justere, så er det helt okay. Tag igen en dyb indånding. Og pust ud gennem munden. Og fornem, hvordan dine øjenlåg blidt er lukket. Og vend nu opmærksomheden til toppen af hovedet. Lige midt på hovedet. Fornem nu, at der er en form for energi, der langsomt flyder ned over både panden og baghovedet. Som en varme, som en ro. Og igen, hvis du mærker skuldrene, der bare slipper mere og mere og mere, så ved det er helt normalt, det er helt okay. Mærk, hvordan panden bliver glat. Du slapper af i tændingerne, hen over øjenbrynene, ind i øjenhulerne, ned over kinderne. Og bare mærk, hvordan du kan give mere og mere slip for hver en udånding, du tager. Og igen bare tillad, sukke, pust ud gennem munden. Mærk, at dine læber de bliver bløde. Og hvis det føles okay for dig, så lad tungen slippe ganen. Og mærk kroppen blive blød som smør. Synk fuldstændig hen. Bare smelt ned i underlaget.
fornem, hvordan nakken og forsiden af halsen bliver afslappet. Og lad nu alle spændingerne omkring kæberne fuldstændig fordufte. Og slip endnu en gang tungen fra ganen. Og mærk roen. Og tillad at lytte. Lytte efter stilheden inde i dig. Tag en dyb vejrtrækning. Indånding gennem næsen. Og udånding gennem næsen eller munden. Hvis du oplever, at det kan være svært at give slip, svært at slippe tankerne, så ved det er okay. Det er okay at have tankerne. Kærligt vend opmærksomheden ind til kroppen, ind til følelsen i kroppen. Lad os kærligt kigge indad. Og vide, at tankerne kan være der alligevel, uden at de behøver at fylde. Og træk vejret. Vend opmærksomheden til dine skuldre. Hele vejen rundt om skulderen, forside, på midten og bagsiden. Tillad skuldrene en pause. Slap rigtig godt af. Og bare mærk for hver udånding du tager, at du kan give lidt mere slip. Mærk nu overarmene give slip. Mærk albueleddet slapper af. Underarmene bliver tunge. Bare tillad, at energien fra skulderen, fra nakken, ned over skulderen og ned over armene bliver varm, afslappet og kærlig. Og husk at trække vejret. Og bare tillad dig selv at synke bagud. Synke ned. Giv slip. Giv slip. Giv slip. Vend din opmærksomhed til toppen af ryggen, så hele vejen fra nakken ud til skuldrene, og så hele vejen ned langs ryggen, der mærker du den her varme, afslappende energi, der sådan kan løbe ned langs ryggen. Og bare fornem det som en energi, der bliver ved med at trække ned, løbe ned, åbne op, varme.
så du bedre kan tage dybere og dybere vejrtrækninger, og så du kan give mere og mere slip. Og bare mærk kroppen, lyt til kroppen. Mærk under skulderbladene, ind langs rygsøjlen, ned til lænden, hen over bækkenet, ud til siderne. Og mærk på din udånding, at du slapper mere og mere af. Vend opmærksomheden til forsiden af kroppen, halsen, under kravebenene, ned over brystet, maven og til underlivet. Tag en dyb, dyb indånding og bare fornem, at du giver mere og mere slip. Alle spændinger, du måtte have på forsiden, de forsvinder, opløses, fordufter. Og tillad at mærke energien helt ned i dine hofter. Ned til hvor livet begynder. Sæt dig selv fri. Og tillad at du har en ekspanderende energi omkring dit hofter og dit underliv. Og så træk energien med ud i benene, forsiden og bagsiden af låret, ved knæene og helt ned til din underben, både på forsiden og bagsiden, til ankler, fødder og tæer. Træk vejret. Nyd, at du har skabt kontakt til din krop. Og hvordan end det føles, så vid at du gør det rigtig godt. Måske mærker du en varme, der breder sig i din krop. Måske får du en lille smule kulde. Hvad end du mærker, så er alt præcis som det skal være. Du er præcis hvor du skal være. Og træk vejret. Mærk denne her ro. Denne ro, det er det state of mind, vi gerne vil være i, når vi manifesterer. Det vil sige, her kan du skabe dine drømme. Og drømmene kan realiseres ud fra den action, du vælger at tage. Så når du mærker, at din krop er i fuldstændig ro og balance, når du mærker, at dit nervesystem er fuldstændig roligt, så
som du sagtens kan opnå gennem meditationer. Så er det her, du måske fornemmer, lugter eller ser dine drømme. Så hvem er du, når du lever dit bedste liv? Hvem er du, når du lever dit højeste bedste, dit højeste selv? Jeg vil bede dig om at visualisere, at du møder dit højeste jeg. Dit jeg i dag møder dit højeste jeg. Hvem er personen? Hvordan taler de? Hvordan spiser de? Hvordan sover de? Bevæger de sig? Tillad dig selv at mærke ind. Måske kan du mærke det, måske kan du se det. Måske er det fornemmelser eller lugte, som gør, at du bliver bevidst om, hvad dit højeste selv er. Og mærk nu, hvordan du er fascineret af dit højeste selv. Det er okay, hvis du føler dig en smule jaloux, når du kigger på dit højeste selv og tænker, det der, det vil jeg også have. Tag dig en dyb indånding og mærk, skuldrene lige skal sænkes lidt mere igen. Og så tillad dig nysgerrigt at kigge på dit højeste selv. Igen studere mønstre, adfærd, valg. Hvad for noget tøj har dit højeste selv på? Hvilken bil kører dit højeste selv i? Kører dit højeste selv overhovedet i bil? Vinterbader, rejser, samvær med familie og venner, ture i naturen. Bare lad drømmene suse dig ud af, og lad dig ikke begrænse af de ord, jeg prøver at sætte på her. Virkelig være nysgerrig på, hvem er denne her person. Ofte så har vi et meget tydeligt billede eller svar på spørgsmålet, for vi kan mærke det. Vi oplever det. Sådan her er mit højeste selv. Mit højeste jeg. Og lige om lidt, så vil jeg bede dig om at gå ind ad en port. Jeg vil bede dig om at visualisere det, hvis du kan. Og hvis du ikke er visuel, jamen, så bare vid, at lige om lidt, så sker det. Lige om lidt, når vi går ind ad den her port, så træder vi ind ved siden af vores højeste selv. Du kan også se det som, at du bliver dit højeste selv. Nogle gange kan det være rart i en periode at vide, at man træder ind ved siden af, så man kan blive guidet og inspireret på lige fod. Og til sidst vil du måske opleve, at du smelter sammen som en. Den du er i dag, til dit højeste selv.
så forestil dig, at du tager et skridt tættere på porten. Nogle ser måske en havelåge, andre ser en guddommelig port. Det kan være noget tredje, noget helt fjerde. Du tager nu sidste skridt tæt på, og du står ved lågen, ved porten. Du lægger hånden på håndtaget. Tag en dyb indånding, åbner porten. Og 3, 2, 1. Du træder ind, fuldstændig afslappet, spændt og glad, høj på energi, træder du ind ved siden af dit højeste selv. Måske træder du direkte ind i dit højeste selv og bliver flettet sammen allerede nu. Tag en dyb indånding og virkelig fornem, hvad det er for nogle valg, du nu skal til at træffe. Hvad er det for noget tøj, du skal til at gå i? Hvad er det for nogle mennesker, du skal til at omgås for at være dit højeste selv? For at leve dit allerbedste liv. Hvad skal der være på dit moodboard? Hvem er dit højeste selv? Måske er det spise flere grøntsager, eller sørge for at få dækket væskebehovet. Det kan være søvnbehov, igen beklædning, altså materielle ting. Hvem er du? Fordi det er en følelse af, jeg er denne her person, derfor udstråler jeg det her ved at have de her værdier. Og ja, det kan også være materielle ting. Se det som, hvordan lever jeg mit allerbedste liv? Og ved at hvad end der popper op nu. Både af skygger, og det kan man ikke, og hvad snakker hun om? Til, ja, så vil jeg have det her, og sådan her, og så skal jeg have det her, og jeg skal se de her mennesker. Hvad end der popper op, ved at din krop, dine celler, de husker det. Så du vil kunne spørge dem igen og igen og igen, og de vil give dig klare svar. Og ved at alt, hvad du skal huske, det husker kroppen til dig, så du eventuelt kan skrive det ned på et senere tidspunkt. Og lige nu bare tillad, at du bliver i energien, bliver med alle de her følelser, leve dit allerbedste liv. Og ved, at der ikke er nogen nødvendig destination, men det er en rejse, vi er på, hvor vi tillader os selv at være den bedste udgave hele tiden. I det omfang, det kan lade sig gøre. Og lige nu, der ved du langt mere, end du gjorde for 6 måneder siden, eller for 2 år siden. Og igen om 2 år vil du vide langt mere, end du ved i dag. Men tillad dig selv i de her øjeblikke at blive ved med at leve dit bedste liv. Hvem er dit højeste selv? Og så gå ud i verden og mød verden fra dit højeste selv. Tag lige en dyb vejrtrækning på det og tillad den følelse, der måtte brede sig i kroppen. Mød verden fra dit højeste selv. Mærk ind, hvad det gør.
Tillad tårerne, hvis det er det, der skal til den her gang. Tillad smilet. Tillad, hvis du skulle føle dig en lille smule provokeret eller angst. Hvad betyder det at leve sit bedste liv? Det er kun dig, der kan svare på det. Tillad glæden. Tillad alle følelserne få lov til at boble ud. Og træk vejret igennem det. Giv plads til hele dig. I dit højeste selv. I dit allerbedste liv. De næste 2 minutter, der vil jeg være stille, så du bare kan være med præcis, hvad der er. Så tag en dyb vejrtrækning. Giv plads. Giv tid. Og vid, at du gør det rigtig godt. Dybe vejrtrækninger. Vend opmærksomheden ned i maven. På dine afslappede skuldre. På pladsen omkring dine hofter. Og se om du kan fornemme, at kroppens energifelt vokser, udvider sig. Så der er mere plads til dig i dit højeste selv, til at leve dit allerbedste liv. Om lidt så vil jeg bede dig om at vende langsomt tilbage med dit højeste selv i hånden. Med følelsen af at møde dig selv fra dit højeste selv. Så tag en dyb vejrtrækning. Tag alle følelserne, alle mål, alle drømme. Tag dem med. Bevæg dine fingre og dine tæer væk langsomt din fysiske krop. Tag endnu en dyb vejrtrækning. Og tillad at strække dig. Gabe eller gnid dig i øjnene, eller hvad du har brug for lige at vende energien til det kropslige. Det kan være, du har brug for lige at kramme dine arme, massere dine lår. Lige fornem, hvor er min krop henne? Hvor er min lår? Hvor er min mave? Og så fornem rummet, rumtemperaturen. Er det lyst eller mørkt?
Når du føler dig klar, så tillad at åbne dine øjne og vende tilbage. Jeg ønsker, at du er afslappet, at du er mild, at du er glad og nysgerrig. Jeg ønsker, at du rummer hver en følelse, der måtte dukke op. Og jeg vil virkelig anbefale dig at få drukket masser af væske. Især når du mediterer, så sørg også for at få drukket i dagene op til. For renset godt igennem. Når vi mediterer, kan vi også give slip på rigtig mange affaldsstoffer. Så vær ekstra god ved dig selv, og så glæder jeg mig til at møde dig og dit højeste jeg, dit højeste selv. Vi ses til en rigtig fantastisk dag.